Hej Britt, det er Magnus Pelk og Niklas Nørskov, der fortæller lidt om livshjulet. Overordnet så viser det her billede øh, Bhavatkara, livshjulet, og det viser den endeløse cyklus samsara, der holder mennesket fanget i uvidenhed og ledelse som grundlæggende elementer. Vi præsenterer ham, der holder det. Jamen, vi kan se øverst heroppe, ham her. Det er Mara, som er ham, der holder livshjulet. Og han sørger ligesom for hele tiden, at mennesket ser i illusioner. Så buddhisterne tror på, at at et bord ikke er et bord, men at alting bare er en illusion. Og nede på livshjulet, så kan vi så se de forskellige verdener. Der er i alt 6 verdener. Der er gudverden, som er øverst. Så er der menneskeverdenen til højre. Så er der åndeverdenen, ikke? Jo. Til under menneskeverdenen. Og så helt ned, og så ser vi helvede, som er delt op i yderligere 18 verdener, hvor at djævlen, han hedder Yama, men han bliver ikke betragtet som ond, fordi han blot ser sig selv i spejlet og ser han ser sin egen dårlige karma i spejlet. Og ovenfor, ved siden af her, ved helvedes verden, så ser vi dyrenes verden, og ovenover dyrenes verden ser vi halvgudens verden. Og alle de her verdener, der gælder det om, og altså der indgår karma ligesom. Så man kan sige, at hvis du har opført dig dårligt i enten halvgudverden eller gudverden, hvor du har haft det rigtig godt, det er sådan de 2 bedste verdener, så falder du typisk, eller så falder du ned i en dårligere verden, som for eksempel kunne være åndeverden, hvor at alt det går primært efter, at alt det du spiser og drikker, det brænder op, eller også så forsvinder det i en illusion. Og i dyreverdenen, der handler det kun om at parre sig og spise mad. Så det efterlader egentlig kun menneskeverdenen, som er den eneste verden, hvor du kan komme op i nirvana på, og opbygge din karma, så du kan komme op i nogle bedre verdener. Ja. Så lige for at tage her inderst inde, der ser man de 3 sindsskifte, der gør, at mennesket fejler og holdes fanget i den her cyklus. Og det er nemlig begær, som er den her hane her. Og så er det vreden, slange og uvidenheden, grisen. Og ved at analysere de her 3 dyr, der ser man, at de bider hinanden. Og det er bare for at symbolisere, at det hænger sammen, og de her følelser typisk følger hinanden. Og så næste led, der ser man en lys vej og en mørk vej, der viser, om mennesket er på vej op eller ned i den her karma, og den her genfødselscyklus. Og det karmaen afgøres af, det er altså de her handlinger og tanker, som individet begår og præger personens liv. Og det hvide symboliserer det gode karma, hvor man også kan se, at der er nogle munke, som udøver den her buddhisme på en god måde og opnår god karma. Og så er der den sorte farve, hvor der er nogle personer, som hvis handlinger og tanker måske er præget af noget dårligt, som så medfører dårlig karma. Og så yderst i hjulet, der ses de her 12 årsagskæder. 12-ledede årsagskæder er den kaldt. Og den symboliserer opstående afhængighed af hinanden. Og hver billede er en effekt af foregående billede. Altså på en måde, de her 12 led, de hænger sammen. Som man også så i filmen, så man at Buddha, eller Siddhartha hedder han. Da han forlod paladset, opdagede han, at alt hang sammen, alt havde en årsag og konsekvens, som de her 12 led symboliserer. Det beskriver overordnet menneskets eksistens, og det er disse 12 ting, som påvirker den her karma. Og hvis jeg lige kan læse op, hvad de forskellige indgår. Så er der en blind mand, og den symboliserer uvidenhed. Så er der en pottemager. Ja, det var 1'eren der, og det er 2'eren, det kan du bare følge. Og det er vilje, pottemager. Og så er der en abe, og det er bevidsthed. Så er der mennesker i en båd, og det er en navn og form. Og så er der en bygning med vinduer, det er de 6 sanser. Og så er der et par i omfavnelse, og det er kontakten i livet. Og så er der en mand med pil i øjet, og det er følelse.
Og så er der en kvinde, der tilbyder en mand noget at drikke, og det er den her livstørst eller begær. Og så er der en kvinde, der plukker frugt fra et træ, det er vedhængen. Og så er der et elskende par, tilblivelse, og en fødende kvinde, som så symboliserer fødslen i livet. Og så er der en mand, der bærer lig til gravpladsen, som er alderdom og død. Og det beskriver alle de her led i livet, kan man sige. Så mangler vi heroppe. Jamen, jeg vil lige fortælle, man kan også se i alle livsverdenerne, så indgår Buddha. Man kan se sådan et tempel i den alle sammen, på trods af dyreverdenen. Det forstår vi så ikke helt hvorfor, men det symboliserer i hvert fald, at Buddha han altid er der til at hjælpe. Uanset hvilken verden du er i, så er Buddha der altid. Han holder øje, og han hjælper. Ja. Og så kan vi også se Buddha op i højre hjørne. Og det viser ligesom, at Buddha, han er, hvad hedder det? Han er brudt ud af kæden. Ja, han er brudt ud af kæden. Han behøver ikke at blive genført, eller genfødt. Han symboliserer den her fred, der er inde i varerne. Ja. I er overhovedet ikke færdige? Gå nu væk, Lisa. Hvorfor er I sure? Og så op i højre hjørne, så kan man se nirvana, som man så kan komme op i. Det er i hvert fald sådan, som vi tolker det. Og det er så kun i nirvana, man kan blive fri fra at blive genfødt igen. Den her ledelse. Ja.